Jeg hedder Claus Christensen, jeg kommer fra firmaet Amesto Solutions. Vi har implementeret ERP-systemet Visma Business her hos Pergonette. De sidste ting, vi har gjort hernede hos Pergonette, det er, at vi har sikret os, at der kommer infoskærme op, så alle medarbejderne hele tiden er opmærksomme på, hvilke ordre skal håndteres nu, hvor stort orderflow er der, hvor travlt er der, hvor meget kapacitet skal være på. Det betyder, at alle medarbejdere er i stand til at træffe beslutninger, som kan optimere processen. De skal altså ikke styres, ligesom man måske skal i mange andre produktionsvirksomheder. Det gør alle medarbejdere til ledere, fordi at systemet informerer løbende til medarbejderne om, hvad er det for nogle ordre, man skal arbejde med. Det har vi gjort ved at lave infoskærme, som findes i alle afdelinger. Det er infoskærme om ordre, om ordremængden, hvad for nogle ordre skal vi tage nu, hvilke lande skal vi tage nu, hvilke labels skal vi håndtere nu. Det er sådan set flowet med, giv medarbejderne ikke magt, men giv dem viden, så de også kan håndtere det. Danske medarbejdere er rigtig dygtige medarbejdere og kan tage en masse beslutninger, hvis de har de nødvendige viden.